så er jeg enig med Janne. Det er ikke helt det billede, vi har af virkeligheden. Det er vores opfattelse, at der er rigtig mange medlemmer ude i verden, ude i vores verden, så føler jeg, at stilen er trukket alt for langt. De er altså påvirket. De er derude, hvor det kan være svært at bevare sin loyalitet og sin faglige stolthed. Og det er altså et meget, meget kraftigt stressmoment, når man som medarbejder er tvunget til at gå på kompromis med den faglige stolthed. Lønsumsafgiften. Hvor er det vigtigt, at vi som forbund tør at tage debatten op. Og når pressen ikke vil skrive vores historie, så køber vi pladsen selv med annoncer. Vi vil gerne understrege, at det her er et udtryk for en meget stor loyalitet til vores medlemmer, og den må have første prioritet. Jeg er sikker på, at vi senere i dag også kommer til at snakke lidt om, hvordan skal vi gøre det fremover. Skal vi være en anelse mere skarpere? Og så er vi stolte. Rigtig stolte over, at vi som forbund har en kæmpe stor succes med en international påvirkning. Jeg tænker for eksempel på indsatsen med at bevare den danske realkreditmodel og indførelse af whistleblowing. Måske kunne vi godt tåle at prale lidt mere. Og så taler vi alle sammen om regulering og kapitalkrav og alle de ting. Også det har forbundet været en aktiv og ansvarlig medspiller. Der bliver altså lyttet. Når Michael rundt omkring i verden, og det er ligegyldigt, hvor vi har været, på Bruxelles og alle mulige andre steder, så har Michael altså været der først. Michael taler om ikke mere, men bedre regulering. Og vi hører Christian Clausen i går tale om de enkelte landes muligheder for at differentiere kapitalkravene. Hvor er det vigtigt, at vi arbejder for at sikre de lige vilkår på tværs af landegrænserne. Ellers så mister vi bare arbejdspladser. Bare fordi vi er billigere at bo hos naboen, eller som Per sagde i oplægget her til morgen, i en anden dag. Tak.